Hej fisk! Så blev det oktober måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få beskeder kun til dig, så vil det altså kræve en privat læsning. Så skal du lige klikke ned i hjørnet og sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Jeg vil også lige benytte mig af lejligheden til at gøre lidt reklame, fordi jeg kommer til København den 27. oktober til Halloween-hygge. Og det er til alle jer skabstarotter, som har tarotkort liggende derhjemme, eller englekort eller noget andet. Hvor I gerne vil have lidt råd eller lidt vejledning til, hvordan man gør med de her kort. Der vil være højt humør, og det er muligt at komme forklædt som heks eller troldmand, hvis man har lyst til det. Det er gratis, så du er mere end velkommen, bare du er okay med. Det er rigtig vigtigt, vi må ikke glemme hyggen. Når det så er sagt, så synes jeg bare, at vi skal komme i gang, fordi der sker godt nok en masse i fiskens tegn i den her måned. Det første kort, jeg har trukket, det er 7 stave. Og 7 stave handler altså om at føle sig angrebet. Det handler om at føle, at der er nogen, der peger fingre. Du kan næsten se, hvordan stavene peger mod den her kvinde, der føler sig trængt op i en krog, og føler, hun skal forsvare sit embede, forsvare sit hjem, forsvare sit projekt. Så hvad er det, du skal forsvare, kan jeg lige spørge, eller skal du stille dig selv det spørgsmål? Er det dig selv, der føler dig anklaget eller angrebet? Eller er det dit hjem, din familie, dine værdier? Er det din arbejdssituation? Men spørg dig selv, hvad er det, der gør, at du føler dig angrebet? Fordi så er det nemmere at håndtere. 3 mønter handler om at være lidt kreativ, at i forhold til det her med at finde løsninger på den her situation, så er du altså nødt til at anskue tingene fra en anden vinkel af, eventuelt implementere nogle af dine venner, nogle gode kollegaer, en forældre eller noget andet, nogle vise personer, som har er god til at anskue tingene fra en anden vinkel, fordi du sidder fast i din tankeproces på nuværende tidspunkt. Dog har jeg også lyst til at sige, at du er et stærkt sted, altså. The Empire, han er den her faderlige figur, som har styr på sine tropper, han har styr på tingene, og han formår at holde et overblik. Så du er virkelig, det er den største forretningsmand, det her. Så du har virkelig overblikket, og du har styr på tilværelsen, selvom at det lige er lidt barsk på nuværende tidspunkt. Du er virkelig også i forbindelse med dit højere selv eller din intuition, whatever you wanna call it, altså. The high priestess handler altså om at mærke efter, hvad er det, der føles rigtigt for mig. Hun er enormt vis. Det er dig, der bærer nøglen til alle svarene. Det er dig, der har al viden omkring dit liv. Og hvad der fungerer bedst for dig. Og det er det, The High Priestess kommer og siger, at du skal altså lytte til. Du skal lytte til de positive sider af dig selv, og du skal lytte til de negative tanker i dig selv. Og så skal det altså fordøjes og absorberes i hele den her proces. Det er virkelig en tid, hvor du styrker dig selv i den grad, fordi det næste kort, du har fået, det er styrken, strength. Og vi kan se, hvordan tornadoen, den virkelig vivler afsted om i baggrunden, men det er ligegyldigt. Det er ligegyldigt, fordi du har styrken, altså om du føler dig som en tiger, eller en løve, eller en gepard. Du er bare klar til at kaste dig ombord i det her nye projekt. Du er klar til at kaste dig over dem, som der angriber dig.
og kæmpe for det, du tror på. Og du har i den grad styrken til det, også fordi du har The Empire, som har overblikket. Så stol på dig selv i hele den her proces. For nogle af jer, der er der altså nyt arbejde på vej, eller en ny stilling på vej. 7 mønter handler om muligheder. Og der er masser af muligheder, når vi har 7 mønter, og vi kan godt lide muligheder. Og det er positive muligheder, fordi vi har de varme farver. Dog er hun meget fokuseret på de 2 mønter på den ene side, hun ikke rigtig lægger mærke til, hvad der er bag ved hende. Så inden du tager en beslutning, så husk lige at kigge det hele igennem, om det nu også er den rigtige beslutning for dig. Og du må ikke glemme hyggen. Vi har en bog og et glas vin. Så har jeg også lyst til at sige til dig, at til trods for, at der er meget arbejde her i oktober måned, så er det altså enormt vigtigt, at du husker at lave noget hygge for dig selv og din familie. Om det så er at læse en god bog med et glas vin, ja, det finder du ud af, hvordan det passer bedst til dig og dit liv. Der er altså også der er virkelig kærlighed på vej til nogle af jer derude, fordi vi har 2 bærer, og 2 bærer handler om den dybeste kærlighed. Udover 2 bærer, så har du også 6 bærer, som handler om det her give and take. Det her med at være i et balanceret forhold. Måske du allerede er sat i et forhold, så fortæller det bare, at det bliver en rigtig god måned imellem jer. Men skulle du være single derude, så er der altså store chance for, at du som fisk kommer til at møde nogen i den her måned. Vi har i øvrigt også 7 bærer, og 7 bærer handler om at have mange muligheder. Og i det her tilfælde kan du se, hvordan hun rækker ud efter hjertet. Så der er altså der er et mulighed for at tilvælge kærligheden i dit liv, og ovenikøbet en dyb, dyb kærlighed på et meget følelsesmæssigt og sjældent plan. Fordi når vi har 2 bærer, så er det altså soulmate-kortet. Apropos hyggen, altså der er rigtig meget. Prøv lige at se, der er vin der, så måske endda er det en kollega, som du er blevet involveret med til lidt hyggelige samvær. Og så har du forandringshjulet, og forandringshjulet kommer med forandring. Det kan ikke rigtig undgås, det er åbenbart et tema i den her måned. Og forandringshjulet betyder, at du med al sandsynlighed skal starte nyt arbejde. Det kan være det længerevarende kursus. Der er kærlighed, der er, hvad har vi på egentlig? Der er bryllup, og der er økonomi, og der er simpelthen der er en sumsurium af forandringer. Så have hovedet koldt, skulle jeg til at sige, for der kommer virkelig til at være knald på i oktober måned. Watch your thoughts handler om, at du skal passe på dine tanker, bevare de positive, positive tanker i den her forandringsproces. Tranquility handler altså om at tage tid alene, hvor du gør noget, der fylder dig op med energi. Så om du går ud og skruer på motorcyklen, om du går en lang tur i naturen, eller om du fylder badekarret, det er fuldstændig ligegyldigt, men det er vigtigt, at du bruger noget tid på dig selv. Make a wish. Når make a wish kommer op i de her orakelkort, så handler det om, at du får et ønske opfyldt. Så gør dig selv den tjeneste og gør dig klar over, hvad er det, du gerne vil have. Er det en god partner? Er det udvikling rent økonomisk? Hvad er det, du har brug for hjælp til, at universet vil hjælpe dig? Blessed Chance handler altså om den her forandringsproces, som forandringshjulet kommer med. Så tag imod al den forandring, der kommer i dit liv her i oktober måned. Og det næste kort, du har fået, det er Set Your Sight Higher. Så hele det her med at placere dig selv på en piedestal, fordi du fortjener at være på en piedestal. Du er intet mindre end fantastisk.
Og hvad hedder det? Og så er det også nemmere at nå stjernerne, når du allerede er deroppe. Behandle dig selv som en dronning eller en konge, fordi du er intet mindre end fantastisk. Og lad være med at settle for less, altså. Og så positiv energi. Du har så meget energi, og du er så stærk her i oktober måned. Bevar de positive tanker. Time out handler om at trække stikket, og så gøre noget, der er vigtigt for dig. Reflections handler altså om, hvordan at du er i den her reflekterende periode, hvor du virkelig kigger indad og mærker efter, hvad fanden er det, der sker inde i mig, og ser dig selv vokse, altså, og der bliver meget refleksioner omkring, bare hvordan du så ud for et år tilbage, og så til, hvor du er nu i livet. Så der er virkelig refleksioner på vej. Og så har du fået vågne billede til, så accepterer, at det er okay, at du er sårbar til tider. Det er vi alle sammen. Nu kaster jeg mig kortet. Open your heart, allow yourself to be tender. Så tillad dig selv, at der altså også er muligt, at for at du kan lukke kærligheden ind, Så kræver det altså også, at du er lidt sårbar. Så lad være med at have for høje barrikader, fordi så bliver det svært at påbegynde den her nye kærlighed. Når det så er sagt, så har jeg også trukket nogle krystaller til dig, der kan hjælpe dig her i oktober måned, kære fisk. Og du har fået en smaragd, ceremonier og fejringer. Det er en tid med vigtige livsovergange, såsom bryllupper, fødselsdage, dimensioner og årsdage. Ja, og så har du fået en akvamarin, guddommelig livsformål, stol på tegnene og din indre vejledning, som vil føre dig mod tilfredshed. Ja, det var da ikke så tosset, hva? Det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang, kære fisk. Det var en fornøjelse at læse din kort for oktober måned. Stay positive, og hvad hedder det? Kan du have en helt igennem fantastisk oktober måned. Tak fordi du deler, liker og kommenterer mine opslag. Det gør mig så glad, også selvom jeg ikke når at få svaret dem alle sammen. Smid en besked, hvis du ønsker en læsning, og ellers ses vi i november måned til endnu en læsning. Ha' det godt. Hej!